Jo man, jo والله كده شفطر ما والله skal væk hurtigt som muligt bro. Wallah ikke en bash. Bare minus. Nej, jeg har ikke noget med. Jeg er fucking mærkelig. Ellers jeg ikke stået her. Vi skal fucking af med det der shofter. Jo, shabab, hej noget shofter. Lad lige være med at lave det der. Super på os, wallah. Kokainer. Vi har. Vi skal lige visitere. Ingen våben, mand. Der er ikke noget. Hør. Hvor meget skal I have? Det er bare 400 gram. Tag mit nummer. Vores nummer ned hurtigt. Nu er I med. Jalla, kom med det, mand. Bare 25. Ja. 00. Ja. 00. Ja. 00. Bare skynd jer. شفطر هنا. Den er lige der, man. Fuck, slap af, man. والله Jo, والله ikke tager det hen. Vi skal også have et nyt sted, synes du ikke? Det er fucking close. Jeg tror, de er planen. Tag i gang i. Nu vi prøver at hjælpe blandt. Det er lige meget, vi fanger dem alligevel. De kommer ind og sidder 5 år begge to. Det håber jeg, og det sørger jeg også for. Vi skal bare have fat i dem. Det er det vigtigste. Jeg har lige lavet shofter. Ja, der ligger sgu nogle lapper inde i hurtigt. Der ligger 3 klik inde i. Lige 2-3 baner. Jeg har aldrig set den. Det er ham, der Lige har dem. 2-3 baner hurtigt. Jo, hvornår giver mig et kald den navn? Fuck, hvis det bare kommer, hvis det bare skal. Nej, du gik ikke i skole, vel? Nej, jeg har ikke været i skole der. Allah ringer. Jeg skal nok Hallo. på ham. Hallo? Vi står der samme sted. Kom, skynd dig. Vi snakker ikke over telefoner. Vi snakker ikke over du. Hvis det er fuck, han er fucking alene, man. Fuck, sker der? Hvorfor er du alene? Shabab, han skulle lige nå hurtigt. Han kommer lige om halv time. Ja, Hårde, vi skal være sammen en halv time. Nej, bro. Og skal der Her, se jeg har penge? parterne her. Kom Jeg er lidt lige tilbage, her. kom lidt Lad tilbage. mig se, jeg skal selv til. Kom. Fortæl dig selv. Ja, okay, det er fint. Der må lige se varerne. Ja, er det det? Er det rigtigt? Jeg er glad for, at jeg ikke trykker nej på dig. Forstærkning! Fire! Kom on, slap af. Jeg kender en god advokat, man. Jeg kender sgu da en god advokat. Det er det her, der sker. Det er det her, der sker, hvis det er, I tager ud og laver penge og bandemiljø og så videre. Yes. Og tak for Civile politibetjente herovre vinder altid. Kom op med. Ikke altid. retfærdighed. Vinder. Skal jeg godt sige? Sådan er der fakt. Hvor er de hente de her? Nej, de kommer der. Fuck, et smukt godt, altså. Hør her, Shabab, vi har parterne her. Det skal bare være noget ordentligt varer. Sådan, bror. Bismillah. Hvad fuck er det for noget, mand? I lille lort! Allah! Koran svarer! Ham den her Koran, jeg fanger ham! Hvor er fucking også ud? Kom her, Buram! Kom her! Kom her! Din lille lort! Kom her! Pang! Små gudsen! Stop.